Jeg ved ikke, om man kan stoppe den, lande den inde på grillen. Det ser ud som om, der er masser af plads. Og lige sige til seere, der ikke ved det, men altså med så kort et slag, så er det meget, meget svært at få skru på bolden. Ja, altså sideskru. Han kan ikke rigtig draw den helt så meget som... Det kan Seppi godt. Nå, Seppi, undskyld, det er Seppi svært. Kan, det er meget svært, og for os andre er det umuligt, men Seppi kunne sagtens finde på at slå sådan en her, der dykkede en lille smule og måske hukkede så meget som en meter, inden den landede. Prøv at se den der. Præcis. Og det er sådan en, og så triller den dejligt, når den lander. Ej, det er ikke til at holde ud, jo. Det er vidunderligt. Så lukker han køllehovedet lidt, og så kommer den ud lidt fladere, og så hugger den en smule.